Jeg fandt en kilde, der faktisk beskriver ret godt, hvor ubehagelig en oplevelse det har været. Og hvordan, i hvert fald den her kilde, det var en af fodfolkene, hvordan han selv beskriver, at det var fandme lige på nippet, til han ikke klarede det. Ja. Så jeg tænkte, at vi kunne læse det, bare lige for at få en lille oplevelse af, at det måske ikke har været så fedt, som det kan lyde, når vi sidder her og snakker om, at det var alligevel 15 km, de gik over is. Siden da erobring af Fyn har den evig gode Gud så langt mere forøget sin nåde, at vi efter først at have lavet isen rekognoscere mellem Fyn og Langeland, og siden fra Langeland til Lolland, og fundet, at den, hvilket man i midlertid næsten må holde for et mirakel, og gøre sig mange tanker om sådan is og frost ikke havde været, at det alene må tilskrives den retfærdige Guds dom, var stærkt nok til at komme over. Så har vi ladet kalveriet avancere til Svendborg, men efterladt infanteriet hos vores rigsadmiral i Nyborg med ordre om, at når vi gav ham besked om, at vi kunne komme over fra Langeland til Lolland, der skulle han drage den lige vej fra Nyborg til øen Sprogø, og derfra videre til Korsør på Sjælland. Eller hvis isen ikke kunne bære der følger efter vores march, og altså er han under den højeste førelse brudt op fra Nyborg den 5. Dennis, og endnu samme nat gået med kalveriet til Langeland den 6. de 3 mil over isen til Lolland. Det er fucking sindssygt, jo. Virkelig. Det er også bare lige for at sige, at de her mennesker har ikke vidst, at det var muligt at gå henover.